Hvis vi har en liste med flere valgmuligheder i kolonner, som for eksempel her med landene, vil vi se, at nogle af dem, fordi de 2 linjer, bryder selve designet af listen op. Hvis vi gerne vil have det her til at se pænere ud, har Gravity Form CSS Ready Classes også en feature til det. Hvis vi går ind under vores form editor og vælger feltet, vi gerne vil justere, vælger avanceret fanen, og nedenunder CSS Class Name, hvor vi allerede har gf-3col stående, kan vi lave et mellemrum og skrive gf underscore list underscore height underscore og en talværdi på 75, hvor 75 indikerer antallet af pixels, vi ønsker at lave som højden på hver radio button. Hvis vi opdaterer formen, vil vi se her, at nu vil det lige pludselig stå meget pænere dernede af. Vi har mulighed for at angive pixelværdier i 25, 50, 75 og så videre deroppe af.